og velkommen til det andet afsnit af min strikkepodcast. Mit navn er Marie, og I kan finde mig på Ravelry som Marie Skov, og på Instagram som Skovstrik. Jeg vil gerne starte med at takke alle for de søde kommentarer og likes og abonnenter, jeg har fået efter det første afsnit. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, så bliv endelig ved med det. Og siden sidst er der jo sket, at der har været pinseferie, og det har jo gjort, at når man er småbørnsfamilie, så er der lidt mindre strikketid. Men vi har hygget os enormt meget, og min mand og jeg, vi gjorde det, at vi lørdag tog til drive-in-koncert med Lars Lilholt. Fordi udover at jeg har en dyb kærlighed for god gammeldags rock og roll metal, så har jeg også en kærlighed for folkemusikken. Og til de af jer, som ikke ved det, så er der faktisk en genre, der hedder folk metal, som jeg i bund og grund bare er super, super glad for. Så det kan man tjekke ud, hvis det er, hvis det er sådan noget musik, man tænker, man godt kan lide. Han spyflue inden for det, mega irriterende. Håber, den ryger ud igen. Nå. Ja, så vi var til drive-in-koncert, og jeg havde jo troet, at jeg skulle sidde og strikke en hel masse i den her bil, men det fik jeg slet ikke gjort. Jeg havde travlt med at så synge med. Det var knaldhyggeligt, og det er altid hyggeligt med en god spillemand med en masse spændende musikere og instrumenter, og ja, det var bare hyggeligt, og det var dejligt at være stået uden børnene, så det skal man jo nyde, når det sker. Og ellers så har jeg brugt det meste af tiden på at have knaldundt i nakken, fordi som jeg vist fortalte sidste gang, så var jeg ude for en rideulykke for nogle år siden. Faktisk her i pinsen var det 6 år siden. Jeg faldt af en hest. Siden da så er der altså en hel del skavanker, der stadigvæk driller lidt. Og en af de ting, der driller, det er sådan, at nakken er generelt gør den lidt ondt, men de sidste par dage, der har den altså været rigtig, rigtig slem. Så der har været noget tid med en varmepude, og med ikke for mange bevægelser, og hvor min mand, han har kørt bilen, fordi jeg ikke er så glad for at kigge mig over skuldrene, når nakken ikke lige er der, hvor den skal være. Men det positive i det her, det er, at jeg trods alt har kunnet strikke, selvom at nakken har gjort ondt. Og det er ikke altid, jeg kan det, så det er jo ikke så dårligt, når jeg kan. Selvom min nakke gør ondt, så er den bedre i dag, og derfor så har jeg ikke engang et sjal på. Det har jeg ellers haft hver dag, for at der ikke kommer kulde til nakken, fordi det gør det værre. Men men jeg skal da lave sådan en lille sommersjal. Jeg kan se, at de der kraver, de er blevet sådan meget inde. Petit Net har blandt andet lavet en. Jeg synes også, jeg så, var det My Favorite Things Knitwear, der også har lavet en. Men jeg ved bare ikke helt rigtigt, de er sådan lidt pyntet til mig, altså. Jeg ved ikke lige, om jeg synes så godt om dem. Åh jo, og så imens vi er ved det her med Petit Knit, så jeg Bastrup's strikkekorner Marie, som snakkede om det her med, at Petit Knit, man vil også gerne strikke noget lidt andet, men samtidig så laver Mette jo bare de mest fantastisk brugbare opskrifter. Men da jeg så den her måde-tige, som jeg må også tilslutte mig den store skare Matador-fans, og da jeg så måde-tige for første gang, så tænkte jeg, det er helt fejl det der. Det er en Elisabeth-tige, den der. Men, og den kommer, og nu skal I se hvorfor, fordi der er det der billede af Elisabeth fra, er det afsnit 18 eller sådan noget? Det er et af krigsafsnittene, hvor hun render rundt i den der lidt polo-agtige tige. Og så Marie, hun sagde, hun ville gerne strikke noget lidt andet. Og jeg ved godt, der er nogle detaljer med noget graveværk, som i den her Petit Knit opskrift. Men jeg synes lige, at til dem, som der ikke lige måtte være opmærksom på det, så har Lene Randorf lavet den her bog, Strik fra tiden til tiden. Og her i, der er der en Elisabeth-trøje.
Og den synes jeg kunne være et super godt alternativ til jer, som gerne vil strikke måltid, men måske gerne vil prøve noget andet end Petit Nets opskrifter. Og den her, den kan man jo bare, bogen kan man jo låne på biblioteket. Den ser sådan her ud, og jeg synes bare, at den er så flot. Lille ops, det er, at den her opskrift, den går til, i størrelsen, den har den største overvidde, den er på 112 cm, så den passer ikke til mig, for jeg er større end 112 cm, så det er ikke en opskrift, jeg kan bruge. Men jeg har strikket den, og den er rigtig, rigtig fin. Derudover så er der faktisk også en Agnes, som jeg så synes, at som er taget udgangspunkt i den der. Det her, det er for det afsnit, hvor at, Røde, han tager Røde og Herbert, de skal i krig, hvor Røde han så ikke alligevel tager til Spanien i krig. Men det tror jeg, det er der, at den der den er fra. Men der har hun også lavet den her, som jo også er super anvendelig. Jeg synes bare, at halsen... Altså, jeg vil hellere have den med korte ærmer. Og så synes jeg, at Agnes, altså den originale, har et eller andet ved halsen, som jeg enormt godt kan lide. Men igen, der er altså nogle rigtig, rigtig fine opskrifter i den her strik fra tiden. Strik fra tiden til tiden. Ops på, at der er en begrænsning i størrelserne. Altså, de går til de her 110 cm i brystmål, og det er jo lidt ærgerligt for os, der gerne vil have dem lige lidt større. Så skal vi til at regne, og det er ikke altid lige fedt. Ja. Nå, det var vist nok indledning. Hvad har jeg fået færdigt? Jeg har ikke fået noget færdigt, men jeg tænkte, at jeg ville vise en trøje, som bliver til en gave. Og det er sådan, at det er Greop sweateren, som jeg fik lov til at teste strik for Camilla Vad. Det var super fint. Så kommer min mor og ser den, og hun bliver bare helt vild med den. Og så skal hun selvfølgelig have den. Jeg kan lige vise den her. Sådan der, sæt den ned. Oj, den er lidt stor. Jeg kan ikke se, om de der aviser, men jeg håber, at I kan se. Er den til at se? Og så er der ærmen ud her. Ja, som sagt, så teststrikkede jeg den. Og jeg strikkede den på Chagu. Jeg kan ikke huske, hvad pindstørrelse. 5, tror jeg. 4,5 eller 5. Jeg havde rigtig store problemer med at få strikkefastheden på plads i den her opskrift. Man strikker den nedefra og op. Og det er jeg jo rigtig, rigtig glad for nogle gange, fordi jeg synes, at det der med en strikkeprøve, det bliver meget nemmere, når man strikker nedefra op, fordi jeg starter altid med ærmerne så. Og så kunne jeg også se, om farverne det er jo rigtigt, og det var godt, fordi jeg har skiftet de her farver ud rigtig mange gange. Men jeg gjorde simpelthen det, at jeg strikkede ærmet, og der fik jeg strikkefastheden til at passe, og fik farverne til at passe, og så derefter så tog jeg fat på kroppen. Den er strikket i... Stranded, garn fra Stranded Dyeworks, som den her, det er farven Smoked. Og det der, den hvide her med sådan lidt gråligt speckles i, det er Eraser. Og den lilla her, lidt stille lilla, hvis man kan sige det sådan, det er den, der hedder Midnight Sun. Og så den lilla, der er blevet brugt allermest her, den lidt mørke, med nogle lidt brunlige speckles i. Den er en paintbox, så det er en af hendes one of a kind farver, og det er paintbox nummer 42. Og så havde jeg egentlig en tredje stranded farve, som jeg ville have haft som den sidste farve heroppe. Den passede bare ikke. Den havde nogle speckles i, som gjorde, at mønstret totalt forsvandt. Og derfor så endte jeg ude ved Yarn Freak, fordi jeg ved, at hun har Madeleine Tosh DK. Og den her, den er hendes stranded, det er strikket i... Superwash Merino DK, altså det er den merino, der løber 2,25 per 100 gram, tror jeg det er. Nå jo, så er der en af dem, der er, hende, der er Blueface Lester DK, BFL DK, som løber 230 meter per 115 gram eller sådan noget. De er sådan meget, dem kan man sagtens bruge sammen. Og Madeleine Tosh DK kan også sagtens bruge sammen med, fordi den løber nogenlunde det samme per 100 gram. Og der fandt jeg den her farve, som hedder Charcoal. Og den passede jo sindssygt godt ind, synes jeg selv. Så det blev farverne. Heroppe i bærestykket heroppe,
der er der lavet, der i stedet for at så lave farvemønster, så er der lige lavet sådan lidt teksturmønster, hvor man fortsætter egentlig farvemønstret op, men man laver det bare i teksturstrik i stedet for. Det synes jeg, det er en super fin lille detalje. Den er ret hurtig at strikke. Og når man først lige har fået farven på plads og det hele, så synes jeg egentlig, at den er hurtig at strikke. Den er godt forklaret. Den er både på engelsk og på dansk opskriften. Hej, det er fremtidige Marie, der lige snakker her. Det er fordi, jeg kom i tanke om, at der er noget, jeg har glemt at sige i forhold til den her Greop sweater. Jeg synes som sagt, at det er en super fin opskrift. Der er ikke sådan de store problemer i den. Men noget af det, som jeg kan høre, folk kan være lidt frustreret over, det er, at der ikke er et diagram på, hvordan udtagningerne, fordi man starter jo nedefra, strikker nedefra op på ærmerne, men hvordan de her udtagninger, de skal ligge. Man får sådan altså kun diagrammet hernedefra, og så skal man så selv, hver gang man tager ud, få det til at passe i diagrammet. Jeg synes ikke, at det er det store problem i en opskrift som den her, hvor at du har et mønsterrepos, som er så let, og som er det samme hele vejen op. Fordi du lærer jo mønsterrepået rigtig, rigtig hurtigt at kende. Men jeg synes lige, at jeg vil nævne det. Der er heller ikke forklaret, hvordan mønsterrepået heroppe ved Ravland, indtagningerne, skal ligge. Det skal man også selv sådan lige få til at så ligge pænt. Men det er egentlig det eneste, synes jeg, der er med den her opskrift. Og det eneste uklarheder, hvis man kan kalde det det. Jeg synes jo, altså som sagt, jeg synes ikke, det er et problem, men jeg kan godt se, hvis man er ny strikker, så kan det godt være lidt frustrerende. Så, det var bare lige det. Jeg strikker jo i en superwash merino, og jeg strikker normalt i ikke superwash garner. Og jeg havde lavet strikkeprøven i ærmet, og jeg havde også vasket det. Og jeg skal så lige sige, at jeg burde have tænkt, at den ville vokse i kroppen, altså i længden i kroppen, fordi den superwash, det bliver bare meget tungt, og der er ikke så meget hold i det. Ja. Og den voksede også i længden, men jeg har en ret lang overkrop, og min mor og jeg vil nok gerne lige have, at den går lidt længere ned, end opskriften egentlig siger, den skal. Så det gjorde også ikke noget, at den lige er blevet det længere, end opskriften tilsiger. Så den bliver min mors fødselsdagsgave. Den sidder faktisk bedre på hende, end den gør på mig, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det er nok igen lidt den der, som jeg sagde sidste gang, at jeg er nok mere procesorienteret i det. Jeg synes, det er super fedt at lave, men jeg synes, det er super fedt, når jeg så har lavet noget, og venner og familie kommer og synes, at det er fedt, og så, ved du hvad, så må de jo gerne få det, altså. Det er blandt andet også derfor, jeg ikke har flere strikkede sokker tilbage, fordi hver gang min mor eller lillesøster er på besøg, og de lige fryser fødderne, så får de et par hjemmestrikkede sokker på, og så får de lov til at tage dem med hjem. Så de eneste hjemmestrikkede sokker, jeg har, det er dem, min mormor hun har lavet til mig, dengang hun stadigvæk strikkede. Og heldigvis så har hun lavet mange, så jeg har på lager. Og så dem, jeg selv strikker, de ryger som regel videre. Og så sent som i sidste weekend, så fik lillesøster et par med hjem. Og det var hun glad for, så det er jo dejligt. Ellers så har jeg jo ikke fået så meget færdig, men jeg har jo strikket lidt flere af de her babysjaler, fordi der er jo stadigvæk sjals bootcamp, og i den her uge, der går vi ind i de sidste tre uger, hvor det er sådan et selvstudie, hvor man selv kan designe eller arbejde videre med de teknikker, vi har fået og sådan noget. Jeg viste jer sidste gang, at jeg havde lavet cirklen, hvor der bliver taget ud. Hvor der bliver taget ud i sådan nogle runder rundt, og her der bliver der så taget ud i sådan en spiral rundt. Og så har jeg lavet lidt forskellige kanter på den her, altså for at øve lidt forskellige kanter, så det er derfor, den har fået lidt sjove kanter. Men jeg tror bare, rundt som en mellemlægsserviet til et eller andet, jeg synes, det er super sjovt alligevel. Man skal jo øve sig på et eller andet, og jeg kunne lige så godt sætte kanten på den her, som jeg kunne sidde og så strikke en kant for sig. Og sidste uge, der havde vi så gæsteunderviser på. Karen, som også er finde som Lykkefanten. Det er hende, der er forfatter til Sjal og Nordfra, som jeg er så glad. Jeg er helt vild med den bog. Jeg kan huske, Fanten, da jeg først stødte på den, det var på Fanø Strikkefestival, hvor Karen selv var dernede. Jeg tror, den var helt ny det år faktisk, og jeg købte den med det samme, og jeg har også strikket en hel del modeller derfra. Jeg har ikke flere
Jeg har ikke mere nogen initialer, fordi der er som sagt været nogen, som synes, de var fine, og så har de fået dem med hjem. Men hun havde givet os en opgave, at vi skulle strikke to sjaler. Og hendes opgave, det var så, at vi skulle strikke dem i to forskellige slags garn. Og vi skulle strikke en i et meget tyndt, fint garn, og så skulle vi strikke en i noget tykkere garn. Og den ene blev så strikket ned fra op, og den anden blev strikket op fra ned, som trekantsjaler begge to. Og her har vi den, der er strikket ned fra og op i det tykke garn. Den har jeg strikket i i noget lammeuld, som løber 350 meter. 100 gram, og den er strikket på pin 5,5, og som sagt strikket nedefra hernede for spidsen, og så er der et mønster herop til, og så skulle vi skifte mønster, sådan at I kan se, at mønstret herop, det er anderledes end det herop til. Og det var så den ene af de her to, vi skulle strikke. Jeg vil lige sige, at den her, noget garn, jeg selv har farvet sidste år, og det er farvet med regnfang og så overfarvet med indigo. Det synes jeg også lige, jeg vil nævne. Og her har vi nummer to, som er strikket i et tyndere garn. Det her, det er New Zealandsk lammeuld fra Guld, som løber 450 meter per 100 gram. Det var lige den, jeg havde liggende noget rest af, så derfor brugte jeg den igen på pin 5,5. Og den er så strikket herop fra, startet med et sjalsoplag her. Og så er den strikket op fra og ned. Op fra og ned. Det er de samme to mønstre, der er brugt i dem her. Der er der bare brugt et mønster herop, og så kommer... Altså herop kan man se, at der er det samme mønster. Og så hernede, der er det et nyt mønster. Altså man kan måske bedre se det herover. Og et mønster, så skifter herude i siden. Så det samme to mønstre. Det ene, der er det bare, at det ene mønster... der er brugt nedefra, og så et andet mønster foroven, og her der er brugt. Og det synes jeg egentlig var meget sjov opgave at få. Og den er jo blevet meget mere luftig og let, og altså den her, den er tungere, og den falder også tungere, hvor den her, den er meget lettere. Altså, den her, den er sådan, den falder sådan lidt sammen, bum. Men den her, den er sådan lidt mere, der er lidt mere puff over den her. Så det er jo faktisk rigtig, rigtig spændende. Og ja, det, jeg synes, det var meget spændende og lærerigt at høre lidt om hendes sjalsdesign. Sjaler, det skal bare vaskes og blokkes, for at det bliver pænt. Og det vil jeg vise jer nu, fordi den her, den er lige blevet færdig med, og den er ikke blokket endnu. Men jeg vil prøve at vise jer den næste gang, hvor den så er blokket. Og det er jo så halvcirklen som spiral, hvor jeg har sat en blondekant, eller ikke en blondekant, det er en muslinge, tror jeg, muslingemønster eller et eller andet på. Og den vil jeg vaske for blokket, og så ser det jo meget, meget kønt ud, fordi det her ligner jo, det ser jo ikke særlig godt ud. Men det har altså bare rigtig godt af at lige blive blokket, så det ser pænt ud. Ja, og sjaler, det vil jeg jo egentlig arbejde lidt videre med. Også fordi, som jeg lige sagde før, så har min nak drillet lidt, så jeg skal helst have noget varmt. Altså specielt lige heroppe, sådan der ikke kommer træk til nakken. Så jeg går sådan lige og så lurer på nogle idéer, og egentlig så havde jeg sådan en idé om, at jeg ville strikke, vores nabo skal snart have barn, og så havde jeg sådan en idé om, at jeg ville strikke et regnbue babytæppe til dem i den her tid, hvor at regnbuen har været symbol for, at alt bliver godt igen. Så tænkte jeg, at hun går højgravid i den her tid, så ville jeg strikke et regnbue babytæppe. Men det kan godt være, at jeg ikke lige helt når det, fordi det her er i juni, som hun har termin, så... Det må vi lige se med, men det går jeg sådan lidt og lurer på. Og lige om lidt senere, så kommer jeg ind på noget af det, jeg har plantefarvet, og der har jeg nemlig leget lidt med det her med at prøve at få et regnbuefarvet sjal ud af det. Det kunne være meget sjovt, den der at lave. Eller babytæppe. Men udover de her sjaler, så strikker jeg også på andet. Jeg strikker jo på min Smoldering Embers, som er teststrik for Spruce Lane Design. Jeg snakkede om den sidste, så jeg vil ikke sige så vanvittigt meget mere. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg er blevet færdig med mønsterstrikken, og nu er jeg nede i den kedelige del, hvor det bare skal jeg tror faktisk, at den her, der har lige lidt, der skal lige tages ind til lidt talje, og så ud igen. Og selvom man er lidt stor ligesom mig, så ser det altså bare rigtig, rigtig pænt ud, hvis der lige bliver taget lidt ind, og så den går lidt ud igen, fordi var det til en af de der Filcolana Knit Nights fredag, hvor de har sådan en Filcolana live med hvor han Remmen var med, hvor hun sagde, at hvis man ikke havde en talje, så kunne man altid lave den i sit strik.
Og det synes jeg faktisk er meget, meget rigtigt set og rigtigt tænkt, fordi det er jo netop det, vi kan, og det fremhæver altså bare på en eller anden måde ens barn frem på ens mave. Ja. Men der er mønsterstrikket. Det er selvfølgelig hverken blokket eller vasket eller noget som helst, så det er ret råt stadigvæk at kigge på, men den vokser støt og roligt. Den skal have korte ærmer, så jeg har faktisk tænkt på, om den kunne være med i Bastrups sommerkald. Fordi det er jo en sommer. Den t-shirt, så jeg tænker den som sommer, eller sådan forsommer, sensommer t-shirt. Ja, og så hopper jeg jo ganske elegant videre til det næste, fordi det næste, jeg har lavet, det er, at jeg jo sidste gang havde købt det her petunia garn fra Rauma, som er købt ved Yarnfreak. Det er 100% bomuld. Det løber 110 meter per 50 gram, og jeg har købt det i farven 222, som inde på Yarnfreaks hjemmeside også hedder mørk gammel rosa. Og når nu garn jeg slet ikke har strikket i før, så synes jeg nogle gange, det er rart at lave en god stor strikkeprøve med forskellige pindestørrelser, så man kan se, hvad for noget stof jeg synes bedst om. Og det har jeg lavet. Jeg har faktisk strikket et helt nøgle op i bare som en strikkeprøve her. Jeg kan altid pille den op og så putte den i. Og jeg har vasket den, og synes egentlig, at det er blevet rigtig fint. Så nu kan jeg finde ud af, hvad jeg synes, jeg laver. Når jeg laver sådan en lang en her, så laver jeg tit sådan nogle huller i, fordi der skifter jo pindstørrelse mange gange. Ellers hvis jeg laver strikkeprøver, så er det tit, jeg slår knude på garnet. Og hvis jeg glemmer det, så kan jeg nogle gange sætte en lille seddel på, eller med noget malertape på, hvor jeg skriver det på. Men den her, der har jeg altså lavet huller i, fordi jeg skifter pindstørrelse hele vejen op, og så er det rart at vide, hvad for en pindstørrelse det er. Og her har jeg simpelthen da valgt, at jeg har taget de amerikanske pindstørrelser, fordi det der med at skrive 375, så skal man have sådan nogle mærkelige nogen, men hvor man har de amerikanske pindstørrelser, så hvis du starter med en størrelse 3, så er det jo det, vi vil kalde en... Nu bliver jeg nødt til at kigge ned, fordi jeg kan ikke huske sådan noget her. Vel, men den første her, den er strikket. Der kan man se, at jeg har lavet tre huller. Så det er den, man kalder en US 3'er. Det er en 325 på dansk. Og 4'eren, det er jo så 3,5. Det er den her. Og så 375. Og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'eren, det er 4'eren. 4 mm. Og så har vi 4,5 mm heroppe øverst. Den øverste her, den kan jeg ikke så godt lide. Jeg synes, den bliver for løs. Den næste, den er egentlig blevet meget god efter vask. Den synes jeg var for løs før vask. Men den er faktisk okay her efter vask. Det er som om, det bliver sådan lidt tættere. Men den, jeg bedst kan lide, det er den her. Det er den, der hedder... Den, der er strikket på 3,75. Der synes jeg, det ligger pænest. Jeg har endnu ikke målt, hvad strikkefasthed det giver. Men jeg lidt kigge på den t-shirt, der hedder Sommer Ella Solo fra Lene Holme Samsø. Jeg har fundet den som en inde på Ravelry, hvor man kan købe den som en enkelt opskrift. Den har sådan noget mønster heroppe, lidt ligesom Dahlia, men selvfølgelig ikke med Dahlia-mønstret, men med et andet mønster. Men jeg kunne også godt finde på at lave Dahlia bare med korte ærmer. Men jeg skal lige finde ud af, hvad der passer til i strikkefastheden her, og ellers må jeg regne lidt om. Så, og jeg prøver at se, om jeg kan finde ud af det der med at så sætte billeder ind, når jeg redigerer det den her gang, fordi det er faktisk meget rart, når man lige kan se modelbilledet på det, jeg snakker om. Men jeg har i hvert fald også strikket sådan et helt nøglegarn op, bare som strikkeprøve, fordi jeg ved ikke hvorfor. Det er rart at vide, hvordan garnet arter sig. Så har jeg faktisk en sidste ting, jeg har strikket på, eller en anden sidste. Jeg har også strikket holiday slipover til min lille søster, den har også strikket, men der mangler jeg ribben for neden. Så lige nu ligger den nedenunder, så jeg går altså ikke lige ned og henter den. Jeg har lavet den helt indtil, at der kun er ribben for neden, der skal laves. Men jeg vil lige prøve den på hende for at se, om den skal være lidt længere eller lidt kortere. Jeg købte det her garn for ikke så længe siden, som er sådan noget self-striping. Nu skal jeg lige se, hvor det kommer fra. The Dotty Wool Company, jeg har købt det på Etsy, og det er sådan en self-striping, og den hedder House Rules, hvor man får 70 gram af den self-striping og 20 gram af kontrastfarven hernede. Den er sådan lidt mere rød i det, den er ikke helt så skrigende, som den er på billedet her. Men det er de to farver,
Og så er jeg begyndt på et par sokker, fordi det har været godt vejr her på det sidste. Og så er det svært. Jeg tror også, det var derfor, at den her strikkeprøve bare blev ved, fordi det var nemt at gå ude og lege med børn, eller de legede og holde, så var det nemt at holde opsyn med dem, mens jeg lige strikkede den rundt lige så stille. Og jo, jeg burde nok lige at sige, at jeg har... Nu kan jeg lige sætte den i igen her. Jeg har mine strømper i sådan et strømpehylster her, så man kan sætte den sådan der, og så et låg på. Så løber de ingen steder i træ. Det er en venindens bedste far, som lavede dem, og jeg tror så han er død og væk nu. Men det er sådan nogle hule nogen. Så er der et låg her. Og så er der sådan en slisse, hvor det er i. Og så kan man have den sidste pind dernede i, og så der faldt den ud. Og så... Så synes bare, den er super, super fin. Så der har jeg mine strømper, som jeg er i gang med at strikke. Og jeg har faktisk fået lavet hæl i dem. Jeg strikker dem på 2,25. Og jeg er kommet ganske langt. Jeg har lige lavet hælen. Jeg overvejede, om jeg skulle lave en bundehæl, eller afterthought heel, som det også hedder. Men bundehælen sidder ikke så godt på mig, så jeg valgte simpelthen at gå ind og så lave en kilehæl, fordi den synes jeg sidder bedre på mig. Det ser ikke lige så godt ud, når man sætter det ind i de her kontrastfarver og sådan noget, men der skal også være lidt med pasformen. De gider jo ikke at bruge sokker, hvis de alligevel ikke sidder godt. Og det bliver da også meget fint, tror jeg. Og dem her, dem kalder jeg mine bumblebee socks. Hver gang jeg laver dem, så får jeg sådan en association til, hvad hedder den? Before You, før dig, hedder den det? Den der bog fra Giorgio Moyes, som Moyes, jeg ved ikke, hvordan man siger det. Mig og min mor har meget sjov ud af, hvordan vi udtaler Jojo Moyes, eller Giorgio Moyes, eller ja, jeg ved ikke, hvordan man udtaler hendes navn. Jeg skriver det her på skærmen. Men det er den der, der er også lavet den der film, hvor at den der med my bumblebee tights, og det er simpelthen, jeg får den association hver gang jeg ser dem her, og det gør lidt glad, og ja, jeg synes de er lidt friske og lidt glade, og ja, og så er de nemme. Det er altid rart, fordi det kan man sagtens gå med, imens børnene de leger og hygger sig. Så det er ikke nogen, jeg har ikke sådan en plan om, at det skal bare være færdigt, men jeg har det også sådan, at når det bliver varmt og sådan noget, så synes jeg, det er rart at have nogle lidt mindre ting at sidde med. Jeg er ikke den store sokkestrikker, men altså, jeg strikker da gerne. Jeg kan da godt strikke sokker, men jeg har jo været på Blive Nørren til at strikke sokker, kursus med Charlotte K., så jeg kan da sagtens strikke et par sokker, det passer rigtig godt også. Men det er rart, når det er varmt, at man kan gå sådan lige og strikke, og så er de tilbage i hylstret og klar til at gå og strikke igen. Ja. Og det tror jeg faktisk, at det var det, som jeg har af strikkeri. Og så skal vi videre til plantefarvning, fordi den her kjole er blevet plettet, og der skal broderes ovenpå. Og jeg har egentlig altid, fra jeg startede med plantefarve, der gik jeg ned i en forretning, som mest har væveartikler, og så fandt jeg noget rigtig tyndt kamgarn, som den her, som jeg så har bundet op i sådan nogle minier her, og så noget af det bejser jeg ikke, og så ligger de egentlig bare til, når jeg farver, sådan at jeg kan smide. Hej igen fra Fremtidig Marie. Jeg kunne se, at min fremvisning af de her mini-dunder, jeg laver, at den var altså ikke så god, den var noget rodet, så jeg prøver lige igen. Men jeg har altså lavet sådan en masse af de her, det er noget kamgarn, som løber ret langt. Jeg tror, det er 950 meter per 100 gram, og det er også det, som jeg tror måske, at det er det samme for guld, som guld bruger. Det minder rigtig, rigtig meget om det i hvert fald, men jeg ved jo ikke præcist, hvilken leverandør de har af det. Men hvorom alting er, så laver jeg de her dunder, der jeg har gjort fra starten af, og så smider jeg det i mine farvegryder, sådan at når jeg har, så kan jeg godt have
nogle 100 gram ned i, men så tager jeg lige sådan et lille, en lille mini her og putter i, så jeg har nogle farveprøver. Og det her, det er så nogle af de farveprøver, som der er kommet ud af det. Jeg fik ruttet rigtig godt ud i farveprøverne her i jul, hvor jeg lavede hvor jeg lavede en julekalender til mig selv og til min svigermor med alle de her, jeg havde lavet sidste år. Så nogle af dem her, det er noget tilbage fra sidste år og lidt tilbage fra i år. Men så når jeg for eksempel farver med lyng, så tager jeg og putter den i, og så putter i første bad og i andet bad, og så kan man se nuanceforskellen, og jeg synes, det er meget sjovt. Også når jeg for eksempel så skal overfarve, her har vi lyng, første bad, andet bad, her har vi røllike, første bad og andet bad, der er stor forskel på den. Og den her, det er en gylden ris. Og det der, det er en pericon. Den er blevet sådan lidt grønlig i forhold til de andre. Så kommer der nogle gråbønker her, og så kommer der indigo overfarvet. De her alle sammen. Og det her, det er cochinilla, der er overfarvet med indigo. Og så er der nogle krab og valnød, og noget valnød, og noget valnød og indigo til sidst her. Og det jeg har gjort, det jeg tit så gør, hvis jeg for eksempel skal til at overfarve med indigo, og jeg gerne vil ramme noget den der eller den der, men jeg har min gule farve her, så er det tit, at jeg tager sådan et mini her og putter i, og prøver det tid, og så hiver den op og ser, hvad får jeg ud af det. Og hvis jeg tager for eksempel den her, den sidste gang jeg farvede, hvis jeg tog den her og puttede i 2 gange 10 minutter, så blev den til den her farve, fordi det er faktisk 2 af den samme. Jeg ved ikke, om det er tydeligt deroppe, for jeg kan overhovedet ikke se kameraet. Men jeg håber, man kan i hvert fald se, at der er en forskel på de to her, ikke? Og det giver mig sådan en indikation for, hvad jeg skal gøre for, at hvis jeg har nogle af mine store fede, altså 100 grams fede, som jeg gerne vil have over i nogle andre nuancer, hvad jeg så skal gøre. Det kunne også være, at jeg gerne vil ramme den her. Og det er jo så sådan en, det er sådan en meget lys gul, som fik ret meget indigo, og så bliver den mere blålig, end den bliver grøn, fordi der er ikke så meget gylden i den her. Så det synes jeg er ret sjovt at lege med, og prøve at, også sådan forskellige, altså om man kan få det lidt ujævnt, eller få det jævnt, eller, altså det er en ret god måde sådan at øve sig. Plus at jeg ikke behøver at bruge alt for meget garn, og hvis jeg bare finder en plante, hvor jeg tænker, den har jeg ikke farvet med før, så i stedet for at jeg skal ud og så finde til 100 gram, så kan jeg finde til 10 gram her, og så og så prøve med det først, lave sådan en lille prøvegryde. Så det er sådan min, og det er så det garn, jeg bruger til alt muligt forskelligt. Og alle de her, dem skal vi nu finde ud af, hvad for nogen, der skal bruges til at brodere på den her med, fordi det duer jo ikke det der, altså. Jeg bruger meget de her små dunder, og jeg synes, de er helt vildt hyggelige at have. Jeg har selvfølgelig også sidste år, der lavede jeg faktisk et horisont, eller sidste forår. Alt det, jeg farvede med mine små dunder, der pakkede jeg dem ind. Sådan at jeg havde en adventskalender, sådan at jeg havde et lille dund til mig selv hver dag i december. Og Gulle lavede så senere sådan en kalender, fordi ellers så havde jeg altid købt den, men der havde jeg bare selv lavet til at lave horisont i alle dage. Og det skal jeg nok vise jer en dag, for det har jeg faktisk ikke fået gjort helt færdig mange tage pompommerne på. Så det kommer en dag. Men det var jo ikke det eneste, jeg farvede, fordi jeg farvede også den her. Som er en lammeuld. De startede faktisk med så sådan her. Det var en valnød overfarvet med indigo. Så det var den her, den blev overfarvet mange gange. Så fik jeg sådan en dejlig blå en. Og de kunne være super fine at lave et eller andet med. Og så fik jeg også overfarvet noget af de gule, jeg har fået lavet af køvl og skrabbe. Jeg tror, det her er en skrabbe, der overfører. Det er en skrabbe, den her. Der overfører min. Den synes jeg også bliver rigtig fin. Så havde jeg en, som var meget, meget, meget lys gul før. Og det her, det er på sådan en blanding af en texad finuld og et eller andet merino. Som er sådan, den er meget rustik. Men den er, jeg synes faktisk, den har fået sådan en rigtig fin, sart, grønlig farve. Og så lavede jeg nogle. Det her, det er en norsk spælsav og newzealandsk uld, som bare er rigtig rustik og fin. Meget sådan isblå.
Men det, jeg snakkede om, det var, at jeg kunne godt finde på at lave et regnbuesjal. Og det er jo fordi, at jeg så sad, da jeg så havde... Så sad jeg og kom til at kigge på, hvad har jeg egentlig af farver? Og det er jo sådan noget med, at regnbuen går fra en lilla. Så jeg både har de her to, som er sådan lidt lilla, cochinille, lilla, også den her, der er rigtig lilla. Så går de over en blå, som jeg selvfølgelig også har liggende, som kunne være rigtig fin. Og så går regnbuen. Ej, den skal jo nok være der. Jeg skal prøve at se, om jeg kan holde dem imens, jeg viser dem. Så går den vel over. Kunne være lidt blågrøn, den der. Kunne være det. Går den over en grøn. Ikke så nemt, det her. Så, hvad gør den efter den grønne? Går den over en gul her? Ja, det gør den vel. Den går vel over en gul. Og så bliver den vel orange. Det har jeg ikke rigtig lige en af lige her. Men jeg har en orange liggende, og så rød. Og det kunne bare være sjovt at lave en regnbue. Det er sådan en drømmestrik engang. Og sådan kan man sidde nogle gange, og jeg farvede det, så synes jeg bare, at det er sjovt at så se de der forskellige farver, jeg har fået ud af det. Og specielt altså sådan en som den her, den er jo, jeg synes bare, den er så fin. Den der, og så den her, der, det tror jeg, det er jo min yndlings, der kommer op af gryden den her gang. Ja, ind i gårdene. De har sådan lidt af det samme, ikke også? Den ene er lige lidt mørkere end den anden. Jeg synes, de er rigtig fine. Så, det var lige kort, men det er altså egentlig mest om de her små dunder, som nu skal I bruge. Og det er ikke mig, der kommer til at brodere på den her. Det gør min mor. Gud, bliver det i hvert fald ikke, for det passer der overhovedet ikke til, hva'? Ja, så det, men det bliver nok ikke lige nu. Og den her kjole, den kommer hun heller ikke i mere her i sommer, tænker jeg. Og det bliver noget, hvis den er broderet på til... Til efteråret, så er det vist fint, fordi, ja, så den bruger igen. Ja. Så. Men den skal jeg nok vise jer, når at den får broderet på, fordi så er den lidt kønnere at kigge på. Det er faktisk en meget, meget sød kjole. Det var vist det, jeg havde i den omgang. Jeg håber, du har nyt at se med, og jeg håber, du har lyst til at se med en anden gang. Og ja, så håber jeg, at I vil like, kommentere og abonnere. Eller følge mig på Instagram. Det er så dejligt at høre fra jer, så skriv endelig. Og ja, så håber jeg, vi ses næste gang. Kan I have det godt? Hej hej!